Lad os kigge lidt mere på faget, på indholdet og på, hvordan I skal arbejde med faget. Som I nok allerede har fornemmet, så er det jo ikke noget, man kommer sovende til det her. Det er et ret svært fag at tage på C-niveau, men også et taknemmeligt fag, hvis man engagerer sig i det. Nogle af jer er garanteret kreative i forvejen og er gode til at tegne eller male, eller måske til at fotografere, eller måske færm på en computer. Og det hjælper altså rigtig meget. Billedkunst er også et læsefag, og på net er der selvfølgelig mere læsestof, end hvis I kiggede på mig i virkeligheden, hvor I kunne sidde og kigge på og høre på, at jeg fortæller. Så der skal læses en del. Det handler også lidt om, at vi skal have niveauet hævet. Det er altså ikke nok længere at kigge på et værk og så sige, hold kæft, hvor er den grim. Det får man ikke meget analyse ud af. Så I skal simpelthen lære at analysere billeder, analysere arkitektur og analysere skulptur. Og det er tre meget forskellige måder at analysere på. Muligvis kender I det godt en lille smule fra dansk, hvor I har været vant til at lave billedanalyser. Og her der skal vi altså også bare ud og kunne analysere nogle andre ting. Der er nogle helt bestemte analyseskemaer, man skal bruge, og det skal man gøre grundigt. Så det skal jeg nok vise undervejs og lære jer trin for trin, hvordan I arbejder med. I skal vide lidt om kunsthistorie, og der er YouTube faktisk en rigtig god ven i den her sammenhæng. Og jeg linker rigtig meget til film på YouTube, og til forskellige andre steder, hvor I kan opleve kunst fra forskellige perioder. I den her del, der handler det rigtig meget om at holde øjne og ører åbne. Hold øje med de skulpturer, I kommer forbi i gågaden. Hold øje med arkitektur, altså de huse, I ser, de huse, I bor i, og de huse, I passerer. Og så selvfølgelig alt, hvad I kan se på billeder. Både den ene og den anden slags. Men igen, jeg kan ikke understrege det nok. Den praktiske del er altså utrolig vigtig i det her fag. Så hvis I ikke er gode til det praktiske, så må I simpelthen se at blive det. Det kan altså ikke nytte, at man siger, at det kan jeg ikke finde ud af, for det skal I. Men man kan godt liste sig udenom nogle ting. Der er helt sikkert nogle af jer, der er gode til at male eller tegne. I har simpelthen en fordel. Men der er helt sikkert også nogle af jer, der er gode til at tegne på PC, eller tage foto, eller lave andre udtryksformer. Og I har også en fordel. Men alle sammen, der skal I have blyanten i hånden, I skal have fat i skitsebogen, I skal øve jer i at tegne, og det kan kun gå for langsomt med at komme i gang med at træne det. Derfor handler vores første modulopgave også rigtig meget om tegning. Vores anden modulopgave, som I skal aflevere, den handler om maleri, farver. Jeres tredje modulopgave, som I skal aflevere, den handler om skulptur, hvor I selv skal ud og arbejde med skulptur og analysere skulptur. Jeres fjerde modulopgave, I skal aflevere, den handler om arkitektur. Og den sidste er så eksamensopgaven. Jeg kan ikke rigtig sige nu, hvilken en af modulopgaven, der kommer først. Det beslutter jeg, når vi starter. Men vær altså opmærksom på, at der skal arbejdes en hel del med det her fag. Så sæt god tid af til det, når I skal i gang, så I er klar til at komme ind på nettet. Lige så snart jeg har tilmeldt jer billedkunst på nettet, så skal I underskrive en kontrakt. Og det skal I sørge for at få gjort rigtig hurtigt, før kan I gå i gang. Og dernæst, så skal I lægge mærke til, hvornår jeres afleveringstidspunkter for jeres opgaver ligger. Og afleveringstidspunkterne, de er jo individuelle. De afhænger af den dag, du tilmelder dig. Så nogle af jer, I kommer til at skal lave rigtig mange opgaver meget hurtigt efter hinanden, mens andre, I kan sidde og hygge jer og skal blot aflevere en opgave om måneden. Når I afleverer opgaverne, det gør man ind i Teams, og det lærer I, hvordan I afleverer. Og der skal I altså være opmærksom på, at I har individuelle afleveringer, så de datoer, der står i Teams, er altså ikke nødvendigvis jeres dato. Vær meget opmærksom på, hvordan jeres dato er og hvornår det er.
Og så skal I som sagt aflevere de her 4 modulopgaver. I må gerne lave alle 4 på en uge, hvis I har lyst til det. Det kan gøre de færreste. Men I må for guds skyld ikke komme bagud med at aflevere. Det har lidt med jeres SU at gøre, at I skal vise studieaktivitet, og ryger man bagud, så har I virkelig et problem med at betale huslejen, for så ryger SU. Skulle der ske et eller andet i jeres liv, så I ikke kan aflevere opgaven til tiden, så skal I kontakte mig, og I skal kontakte skolen. Så laver vi en plan for jer, men det er altså kun en nødplan. Så sørg for guds skyld for at have styr på afleveringstidspunkter for jeres modulopgaver. Når de afleverer, så retter jeg den lige så stille, og der kommer en lille kommentar tilbage til jer. De fleste af jer har rigtig fine opgaver, så der skriver jeg bare ganske kort, at I er dygtige. Og der er så også nogen, hvor det er noget virkelig lort, og det skal I så også nok få at vide. Når I har bestået jeres modulopgave, så kan I gå videre til den næste opgave. Det er sjældent, jeg beder jer om at skrive en opgave om. Det er meget sjældent. Som regel så beder jeg jer bare om at gøre det bedre næste gang, og det gør de fleste. Jeg er også godt klar over, at de opgaver, I laver i starten af året, de er selvfølgelig mere usikre, end de opgaver, I laver i slutningen af året. Så det har jeg jo selvfølgelig med i min tankegang. Og så er jeg vant til det her. Jeg har arbejdet med det her projekt i de sidste snart 10 år på nettet, så jeg har set lidt af hvert. Jeg har faktisk ry for at være relativt flink. Jeg elsker jo billedkunst i alle mulige afskygninger. Og derfor er jeg også mega glad for at få jer ind i folden og få jer lært de mest basale ting.